Kom, er du dygtig? Tak, Luna. Du er dygtig. Ja, kom. Luna. Ja, hvor flot. Ja, så kom med den. Apport. Luna, apport. Det var flot. Tak skal du have. Luna, skal du prøve igen? Ja, tag den så. Det var fint. Ja, så tag den. Apport, apport. Ej, hvor er du dygtig, apport. Ja, det var flot. Hvor er du dygtig. Kom. Sidste gang. Ja, tag den så. Du er dygtig. Kommer du med den, apport? Ej, hvor er du dygtig. Kom. Dygtig misser. Det var flot.